sker der? Hjulet piver lidt, vel? Nej! Nej! Nej, det sker bare ikke. Fuck, hvor lort. Shit happened. Ej, jeg var lige så glad. Fik man fad? Hvad ringer nu? Det kan du mere lige ind. Du skal op sammen. Og det sammen. Videre. Jeg kan ikke... Jeg burde faktisk lidt. Ej, du kan ikke veje den. Der er ikke kun dem også. Ja, jeg vil. Hej, lille ven. Helt lille, den her. Den er fucking stigende. Fuck, den er stigende. Kom så, kom så, kom så. Nej, se den nu. Men, det er det. Men jeg kom herhen, ikke? Så lignede den lå slet. Så tænkte jeg, så den lå derude lige før, og den lå dernede. Så stramte jeg spolen, kunne jeg høre op. Kunne jeg mærke, at det var 12. Fedt. Nej, den virker til at være pænt, den her. Den der trækker, mand! Jeg tror, den går over din lige om lidt. Shit! Ja. Jamen, så ses vi familie om 10 minutter. Den går over mod dig. Der kommer nu. Lad os stå op på den.
Det er fantastisk. Ja, det er bare sådan noget at gøre her om sommeren, når der ikke er andre steder at fiske. Det skal normalt i en sø, hvor det er rimelig svært. Men den er simpelthen så død om sommeren, for det bliver til en badesø. Ja, ret nederen. Det er rigtig Ja, hvis det. Jeg har også nogle fødder, man kan. Ja. Men det er rigtig fedt om vinteren og sådan noget. Eller det har været bedre. Så kommer alle, nu kommer udlændingerne, og de slår fiskene ihjel. De tager alle i fangen. Sådan. Dejligt. Skal vi tage længere den af, tænker jeg? Ja, lad os gøre det. Sådan, derfor lad os så gøre, skulle de kameraet være klar med.